stilrent og flot kølefryseskab til den mellemstore familie, som ønsker et kølefryseskab med de gængse funktioner. Et skab, som de vil blive glad for i mange år. Hvis vi ser på fronten her, så har den en flot hvid front. Der er et gribehåndtag i begge sider, og det er mulighed for at vende lågen. Skabet har en kapacitet af 250 liter køl og 94 liter frys, hvilket er svarende til 22 indkøbsposer med mad. Skabets højde er 2,01 meter. Den er 60 i bredden og 65 i dybden. Men husk lige at tjekke hjemme hos dig, at det passer ind der, hvor du har tænkt, at det skulle stå. Derudover så er der at sige, at trods det, at dørene buer en lille bitte smule, så flugter den fuldstændig med siden af skabet. Altså dørene flugter med siden af skabet, det vil sige, at det er muligt at stille skabet op ad en væg og samtidig kunne benytte alt i skabet. Skabet har den næstbedste energiklasse, hvilket er A++. Går vi videre ind og kigger ind i skabet, så noget af det første, vi lægger mærke til, det er, at der er elektronisk display her for oven. Elektronisk display, det vil sige, at der er en meget mere præcis temperaturindstilling. Derudover så er der et rigtig fint LED-belysning her, der giver et godt og flot overblik ned over selve køleskabet, så det er nemt at lige overskue, hvad det er, du har. Skabet har 5 hylder, og 2 af dem er justerbare. Det kan man se her, fordi der er nogle ekstra riller. Der er også en hylde til vandflasker eller vinflasker, alt afhængig af, hvad man har lyst til. Går vi videre herned, så er der en crisperboks. Det er en boks, der er mulighed for at justere her nederst. Ved en crisperboks, så ved det, at man kan justere fugtigheden, så betyder det, at man bevarer sine frugter og grøntsager meget længere tid, og du bevarer sprødheden i frugterne, og du bevarer vitaminer osv. Her i døråbningen, der er det også mulighed for at justere den ene hylde her. Ellers så er der 4 hylder, der nederste er lidt dybere, så er der mulighed for at have mælk og vand og lignende. Den øverste, der kan du have smør og ost og hvad du ellers kunne tænke dig. Går vi videre ned i fryseafdelingen her, så er der 3 skuffer. Den midterste her, den er noget større. Det er en big box, der er mulighed for at have en steg eller en lammekølle, alt afhængig af hvad du kunne tænke dig. Fryseren her har det, der hedder low frost. Low frost, det vil sige, at du kun skal afrime fryseren i en tredjedel af, hvad du ellers ville skulle. Det betyder også, at der ikke sætter sig is og frost på dine varer, så varerne holder i længere tid. Derudover så er der superfrys i fryseren. Det vil sige, at hvis du har været ude at handle stort ind, så fryser den hurtigere ned, og den stiller selv tilbage til den normale temperatur. Alt i alt et godt gedigent kølefryseskab til den mellemstore familie. Et skab, der har en energiklasse A++ og nogle særlige funktioner, low frost og en frugtskuffe, der bevarer dine grøntsager i længere tid. Har du nogle spørgsmål, så er du velkommen til at vende tilbage.